Velkommen til denne hypnose-meditation, som vil kunne hjælpe dig med at håndtere en bestemt situation på en bedre måde, mere roligt og mere fokuseret. Du har allerede på et nuværende tidspunkt en situation, som du ønsker at arbejde med. Allerførst så sætter du dig godt til rette i en stol eller lægger dig ned, så kroppen finder ro og slapper af. Du trækker vejret dybt helt ned i det nederste af maven og forestiller dig, hvordan kroppen helt fra spidsen af dine tæer til muskler i din hjerne slapper helt af. Fra spidsen af dine tæer til musklerne i din hjerne er du helt afslappet. Jeg vil om et øjeblik guide dig til at lave en afspænding, både fysisk og mentalt, der guider dig i 3 niveauer, hvor du kommer dybere og dybere ned. Mens du sidder her helt afslappet, tager du en dejlig dyb indånding, mens du puster ud mentalt. Så gentager du tallet 3 gange. For at hjælpe dig med at slappe af fysisk, vil jeg rette opmærksomheden til forskellige dele af din krop. Du slapper af i hovedbunden, panden, øjnene, bag dine øjne, hele ansigtet, kæben, kinderne, hele ansigtet og hele hovedet slapper af. Du flytter din opmærksomhed til dine skuldre og lader dem stille og roligt falde ned. Du slapper af i brystkassen, både indvendigt og udvendigt. Dine arme og hænder slapper mere og mere af. Området omkring din mave. Du slapper af i din lændeområde, det nederste af ryggen, din lår, knæene, underbenene, anklerne, fødderne. Og du er nu på et sundere og dybere niveau i dit sind. Dybere end før. Dette er din fysiske afslapning på niveau 3. Når du mentalt gentager og visualiserer tallet 3, vil din krop automatisk slappe af, ligesom du er nu, og også hver gang du øver dig. For at komme ind på den mentale afslapningsniveau 2, tager du en dyb indånding, og mens du udånder, gentager du og visualiserer du tallet 3 gange. Niveau 2 er til mental afslapning, hvor lyde ikke vil distrahere dig. De vil i stedet hjælpe dig med at slappe endnu mere af. For at forbedre den mentale afslapning af niveau 2, visualiserer du passiv stillestående scener, som om du er der lige nu og mærker alle dine sanser. Du tager endnu en dyb indånding, og mens du puster ud mentalt, gentager du og visualiserer tallet 3 gange. Du er nu i niveau 1, den ønskede tilstand, i et dybere og sundere niveau af sindet, hvor du kan fungere fra dit centrum. For at hjælpe dig og støtte dig med at nå til dybere og sundere sindstilstand, vil jeg tælle fra 10 til 1. Og hver gang jeg tæller et tal ned, vil du føle, at du går endnu dybere og endnu længere ned i en dybere sindstilstand.
10, 9. Du føler, at du går dybere og dybere. 8, 7, 6. Dybere og dybere. 5, 4, 3. Længere og længere ned. 2, 1. Du er nu på et dybere niveau af dit sind, dybere end før og fuldt afslappet. Dette er en ønsket tilstand, som kan bruges til at arbejde med det mål, du ønsker at nå. Du forestiller dig nu den situation, du ønsker at arbejde med, som om det var en indre film, hvor du ser dig selv agere i dit mål. Hvordan du reagerer, hvordan du føler, hvad du tænker, når du lige netop er her. Her hvor du har fået dit mål opfyldt. Du er i situationen i et øjeblik. Derefter forestiller du dig, at ligesom der kommer en sort skærm. Du gentager nu scenen igen. Spiller din indre film en gang til. Og du forestiller dig igen, at du er i dit mål. Hvordan du reagerer. Hvordan du føler. Hvordan du tænker. Når du er lige netop der i dit mål. Du gør det i et øjeblik og bare mærker alle sanser, alle følelser. Hvad ser du? Hvad hører du? Hvad mærker du? Og hvordan føler du det lige her? Der kommer nu igen en sort skærm. Hvor du igen finder filmen frem. Ser dig selv i dit mål. Endnu en gang. Hvordan reagerer du? Hvordan føler du? Og hvordan tænker du, når du er lige netop her i det her mål? Dit ønskede mål. Du forestiller, du er der. Hvad ser du? Hvad hører du? Hvad mærker du? Hvordan er det at være dig lige her? Så forestiller du dig igen, at der er en sort skærm. Du kan gentage proceduren et par gange mere. I dit eget tempo. Og du ser dig selv gentage situationen, gentage scenen, som om det var en film, du afspiller. Og så afslutter du med en sort skærm. Du spiller filmen en sidste gang. Hvordan reagerer du i situationen? Hvad føler du? Hvad tænker du? Når du lige netop er i dit mål. Tænk på, hvad du er taknemmelig over ved at være der.
hvor heldig du er, at du oplever lige netop det her. Du mærker glæden. Glæden ved at få opfyldt dit ønske om at være lige netop her. Du forestiller dig nu, at filmen bliver spillet igen. Og du forestiller dig denne gang forbedrer dine evner. Forbedre dine præstationer. Og forbedre dine tanker om dig selv i situationen. Du forestiller dig, hvad der sker efter filmen er afspillet. Hvor glad du er for, at du har gjort det godt. Og du har opnået lige netop det, du ønskede. Hvad afspiller sig efter? Ifølge tongen til den første film. Du forestiller dig omgivelserne, du er i. Hvilken positiv reaktion du får fra dine omgivelser. Hvor meget det gør dig glad. Når du er i mål, og du har opnået det, du ønsker. Du lægger mærke til, hvilke nogle tanker du har om dig selv. Opbyggende tanker. Positive tanker. Hvordan hele dit sind bliver fyldt op med opbyggende og positive tanker om dig, og hvad du lige har præsteret. Mærk den glæde og taknemmelighed, der fylder hele din krop, over hvad du har lært af denne her situation. Hvilke nogle erfaringer du kan tage med dig herfra, som du kan bruge til næste gang du afspiller filmen. Hvilke nogle ting du kan gøre bedre til næste gang. Næste gang du afspiller filmen. Og se hvordan du kan forbedre dig for hver gang. Den her øvelse kan du lave flere gange. For at opbygge din mentale styrke. Og forbedre dine positive tanker om dig selv i de ønskesituationer. Hvor du er i mål med det du ønsker dig. Du mærker, at du stille og roligt kan opbygge en større indre styrke, så du udstråler en kraftig vibration og skaber billeder af dig selv, hvor dine tanker er harmoniske og positive. Du mærker, at du stille og roligt opbygger dig selv indenfra, og på den måde opnår bedre resultater på en god og positiv måde. Du mærker, hvordan den positive energi breder sig i hele din krop.
i hver en celle og hver en muskel. Bliv fyldt op med en positiv energi og positiv vibration. Samtidig med din krop, den er bare afslappet og rolig. Om et øjeblik vil jeg tælle dig tilbage til her og nu. Og du vil stadigvæk kunne tage den her positive, rolige energi med dig. Du kommer tilbage med 1, 2, 3. Stille og roligt tilbage til her og nu. 4, 5, 6. Du begynder at mærke din fysiske krop. 6, 7, 8. Om et øjeblik åbner du øjnene og mærker, at du har det godt. 9, 10. Tilbage til her og nu. Stadig fyldt op med den rare, gode energi i hele krop og sind. Velkommen tilbage.